Hej, halløj. Så står vi her igen med noget mere Minecraft. Jeg har min bror Joshua med. Det er ham, der hedder Kevin. Og så har jeg min anden lillebror med. Og det er ham, der står i hook. Han hedder Mette. Så nu vil vi gå i gang med at spille noget Skyblock. Yeah. Okay, jeg sætter vandet og lavaen på samme tid. Har du givet mig den vand? Fuck, du er mærkelig. Nå, jeg begynder at hakke det Så der giver det træ mening, der. jeg havde noget vand. Jeg hakker lige det der træ. Josh, det der, det bliver overhovedet ikke en cobblestone generator. Sætter her. Det der bliver overhovedet ikke en cobblestone generator. Hvordan fanden gør man? Nu, bare giv mig det hele. Vi skal jo først have sten, kan man ikke? Nej, det er det, du får af cobblestone jo. Nå ja, det er rigtigt. Nej! Den der, den skal kraftedeme stå der igen. Og så skal vi lave sådan en cobblestone generator, som laver 2 på en gang. Det Når vi bliver dertil. er kraftedeme svært. Okay, så skal vi bare vente til der falder nogle ind. Helt ude. Det var flot. Mathias han har aldrig mere med i Skyblock. Vi skulle have sovet heroppe, før vi puttede den ned. Det kan man ikke. Mathias han kan aldrig være med i Skyblock. Det var bare ærgerligt. Sådan er det. Josh, du står rigtig meget i vejen. Kan jeg så ikke lige pause den, indtil jeg kommer op igen? Kan man pause det? Ja. Okay, 2 sekunder, folkens, så er vi tilbage. Jeg skal lige passe på, at man ikke er faldet ned. Hej alle sammen. Så er vi tilbage igen. Ja. Jeg bruger lige noget af det her træ. Saplingen puttede jeg i kisten. Okay, jeg tager saplingen. Godt, så planter vi et nyt herovre. Godt. Vi skulle ikke bruge noget oak, vel? Okay, jeg planter Fordi jeg har lige brugt det hele til at lave op til træ. Jeg planter det der. Eller planker. Så. Crafting table. I må se, hvis det er et dumt sted, jeg har plantet det. Så er der 3 pickaxes. Hvor har du plantet det? Det er et rigtig, rigtig dumt sted. Fordi det ender bare med at brænde op. Ja. Det her skal lave nemlig være. Så skal vi bruge det jord, som vi har minet til at Dyt. udvide det. Mathias, det kan overhovedet ikke stå der. Det bliver nødt til at stå i det samme hjørne, som det stod før. Okay. Ellers så dør det. Du er seriøst. Jeg greb det. Pas på, nu sætter jeg lavaen. Shit. Der må man så ikke falde ned. Kom så. Jo! Vi skal også lige have sådan en... Hvem er cobblestone generator man? Hvem er cobblestone generator man? Josh, har du en Hvem er pickaxe? cobblestone generator man? Ja, Josh, du jeg har skal lagt stå- 2 i... Josh, du skal ligesom stå hernede. Jeg har lagt 2 i kisten. Nå, okay. Der er grund til, at der er en. For satan. Så må du bare stå der. Ja, undskyld. Det var ligesom fordi, jeg gik op ad en trappe. Har du problem med det? Jeg gider seriøst ikke have alt det her jord på mig mere. Jeg bygger lige noget mere platform af det her jord, jeg har. Og jord. Hvordan Ja. bygger jord? Jeg bygger Nå, en det var det der stenpickaxe. Jo, det var det. Jeg bygger sådan, så vi er nemmere ved at få træets ting. Jeg har en stenpickaxe. Josh. Hvordan kommer man op, når det kommer der? Hvis man falder ned i lavaen, så skal man bare lige skynde sig over i landet. Frederik, du skal også bygge noget herovre. Ja, det er jeg i gang med. Jeg har altså mere. Du går sgu da bare ud i luften. Hvordan er det? Man går i hook, Nå. så er du ikke faldet ned. Den vil jeg have. Du skal kraftedeme ikke tage min Du ting. er god til at bygge det her, Frederik. Tak. Jeg har også øvet mig. Nu var der noget cobblestone, der brændte, kan jeg se. Jeg går lige sådan her, sådan, så hvis det ender med at sne, så dør lava. Jeg varmer træet. Det er sgu da ikke lavaen, der skal beskyttes, mand. Det er sgu da... Vandet, der ikke skal fryse til is. Jeg roer. Jeg kan lave en furnace. Jeg gjorde det. Jeg roer på Sådan der. træet. Så har vi en Eller hvad man furnace, kalder det. folkens. Nu kan det ikke dø. Jeg Skal lave en jeg er dør. en kyllingemor, der sidder på ægget. En dør, nej. Fordi vi har ikke noget hus endnu. Josh, om du har rigtig meget sten, så skal du bare give mig en del af det, fordi... Indtil videre har jeg bare lige lavet nu. Så jeg begynder at mine igen. Fordi så kan jeg sådan lave en platform, og så kan jeg lave også et hus. Fordi der kommer nok monster på et tidspunkt. Josh. Vand. Hop ned i hullet. Josh, kom nu. Op. Jeg kan ikke finde vej. Ja, det er kraftigt, fordi du er dårlig til at kigge. Det er fordi, jeg ikke kan Jeg se skynder. for ilden. Skynd dig. Hvor? Det er derovre. Der. Hvor plejer det at være? Er der nogen, der har et stykke jord? Ja, Det faldt ned. Godt, fordi jeg skal kraftedeme bruge det. jeg har 2. Giv mig det. Josh, det var eddermame tæt på det. Okay, for nu har jeg gjort sådan her. Sådan, så nu kan alle faktisk overleve det, okay? Hvem var det, der slog mig? Jeg skal altså lige bruge et stykke jord. Jeg har ikke 2. noget på mig. Jeg har 2. Her, giv mig lige et. Du får 2.
Det er sgu godt nok. Så gør jeg altså lige sådan, så man ikke kan falde ned i lavaen her. Dygtig. 2 er faktisk også bedre, så har vi noget sten. Ja. Nu kan man ikke komme ned i den dumme lava. Man kan godt falde ned i det nu. Josh. Kig ned til højre. Hej Frederik. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie one. Så er det bare sådan. Det er altså lidt ustabilt, hvis Josh begynder at brænde herovre, så der skal vi altså lige have noget med, sådan, så han kan gå forbi. Hvis han begynder at brænde, så kan jeg sagtens falde ned der. Det skal vi altså lige have lavet. Nej, skulle du bare gøre sådan her? Josh, giv mig lige dit Tror jeg. sten. Kast lige over til mig. Jo, sådan der. Jeg har Hvis 12 man, stykker. hvis man begynder Ja, at giv mig den lige. hvis man begynder at brænde, Jo, ikke også? Josh. Jeg skal bruge det. Hvis man Jeg begynder skal at også brænde, bruge går man det, bare Josh. direkte til venstre. Jeg skal jo ikke lige give mig det. Hold kæft, jeg sagde, jeg skulle bruge det først, Mathias. Kan du fatte det? Hvor? Jeg sagde, jeg skulle bruge det først til at lave husen, så vi kan beskytte os mod monstre. Der er vel monstre, sikkert godt? Ellers så skriv det til. Det ved jeg ikke, Der er Så ikke nok find ud taget. af Jeg det. skal lige have et til stykke. hvor er det? Prøv at give mig den. Så er det nok taget. Så Der, nu er der næsten der er 13 4 monstre stykker på. til jer hver. Kun 4. Hvad fuck? Jeg er i gang med at mine op til 10, så jeg kan få 5 til. Jeg skal... Så. Undskyld. Jeg skal sgu da bruge fucking meget. Jeg går lige. Plus 5. Så der er 10 derinde nu. Vores træ. Ja, yes. Jeg babysitter det. Sådan, Josh, nu kan du gå forbi, og det begynder at brænde. Okay? Nej, vi skulle bruge oak wood til... Men det skal vi lige vente med til det er træet vokser. Josh, nu har jeg altså lavet sådan mere stabil. Sådan, så Hey, det begynder er at monstrene brænde. slået til egentlig? Ja. Hej, Josh. Kig til De er højre. på 2. De er på 2 ud af 3. Kig til højre, Josh. Høj! Jeg dræber dig. Har I brug for mere sten? Ja, Okay. meget. Jeg har kun 9. Vi skal også have Der er 10 stykker i kisten. Nu har jeg 14. Jeg lægger Jeg 5 tog også stykker til ned i Mathias'. kisten. Jeg tror også Mathias' 5 stykker. Der er 5 stykker til. Dejligt. Nu har jeg 19. Nu kan vi vist bygge os et lille bitte hus. Nej, vi skal jo også bruge en platform til at have et. Kan man endelig grave længere ned end det her? vi Ja, har? og det er det, du er i gang med. Okay, nu mine er bare til at have 4. Det der, det er sgu da ikke mig, der er i gang med det der. Jeg har et spørgsmål. Hvor får vi jern fra? Det kan man ikke. Du kan ikke få jern i Skyblock. Dit bedste våben er sten. Jo, du kan godt. Men det er kun, hvis du møder en zombie, der har et sværd. Hvis lige man laver en monsterspawner. Det er kraftigt, men godt, jeg har det Det med. lavede hul i muren. Eller han lavede hul i Skyblock. Det. Ja, det. Det er Hvad? meningen. Mathias, Ja, hvorfor er der hul? fordi jeg udhuler. Hvad fanden har du gang i? Man ødelægger ikke bare sådan en her Skyblock-verden. Har du ingen respekt for Minecraft? Mere end dig. Tro på det. Jeg er altså sulten. Det er jo derfor, at vi vil have vores træ til at vokse. Det er ligesom det, der skal lave dem Har du med. også taget mit Mad. sten? Frederik, du skal så lige have noget jord til jer. Ja, jeg har også taget dit sten. Ja. Ja, tag det. Frederik. Wow, Har taget det. det er brændt. Okay, alle sammen. Min lillebror skal lige ned og dække Wow, wow. Så, Vand. yes. Jeg har 3 liv tilbage. Hvad? Så, der er 10 stykker sten til dig. Frederik, det ligger nede i kisten. Hvad? 3 stykker sten til dig. Nede i kisten. Ja. Hvordan kan vi egentlig få fået dobblet den her? Jeg tror faktisk også snart, vi skal have rundet den her video af. Og så laver vi en ny. Klokken den er 54 år, og vi startede sådan 44 år, så vi har snart kørt i et kvarter. Ja. Vi laver bare en, ikke også? En til. Jo. Så vi vil sige mange tak, fordi I så med. Og håber, I vil se med en anden gang. Hey, kan du prøv lige at lige se. komme og sige farvel? Stenmand, Stenmand. Kan du lige vinke sådan en agit med hovedet?
Og kig ned på mig. Tak. Og hej alle sammen. Hej hej. Hey, jeg kommer nu.